Vi er for fusion, fordi vi mener, det er den mest bæredygtige energiform på jorden. Fusion har eksisteret siden tidens morgen. Det har været en vigtig del i at skabe universet, som vi kender det i dag. Solen laver fusion utallige gange i sekundet, og forskere prøver at genskabe de mange gode egenskaber, der er i fusionen, så vi kan bruge dem til energi og en bæredygtig fremtid. Mange mener, at kernefusion er en unik energiform. Det er der flere grunde til. For det første er det verdens mest effektive grønne energikilde. Desuden, når kraftværket er blevet opsat og bygget, er det en af de billigste energiformer at holde operationel. En fusionsreaktor genererer 27 millioner elektronvolt per dannet heliumkerne. Fusionen er den proces, der foregår inde i reaktoren. Det, der sker derinde, det er, at man har tritium og deuterium. De bliver så smeltet sammen ved 1 million kelvins varme. Når de så bliver smeltet sammen, så optager det en hel masse energi. Den energi bliver frigjort, når neutronen hopper af heliumkernen, der er blevet dannet. Ved denne proces frigives der ingen naturskadelige stoffer. Derimod frigives der kun det helt neutrale stof helium. Hvis vi får et budgettilskud, vil vi bruge pengene på forskning inden for emnet, og i sidste ende måske realisering af projektet.